Hej med jer. Jeg har fået sådan en rigtig flot strikket dåbskjole ind. Den ligger inde i et sengetøj, og det er simpelthen fordi, hvis man hænger sådan en her op på en bøjle, så vil strikket give sig. Og det er ikke så godt. Så får det mærker og giver sig. Så det går ikke. Så derfor så har kunden, hun har lagt den ind i et sengetøj, og det er jo rigtig fint. Så passer det også godt på den. Man kan også købe en kasse, en syrefri kasse. Det kan man måske finde på nettet. Det gør sådan, at kjolen er opbevaret, så der ikke sker noget med den. Det er også det, den gamle by de bruger, når de pakker gamle kjoler væk, så de ikke mugner, og der ikke sker noget med dem. Men her vil jeg lige vise jer, hvordan jeg har lavet det her. Jeg har broderet på den i hånden her. Og det ser sådan her ud. Og hvis I har brug for det, jamen så ved I, at det kan jeg også. Så kommer I bare forbi, så skal jeg nok lave det til jer. På gensyn.